Velkommen til mit lille kursus i at tegne små huse i OpenOffice Draw, eller tegning som den hedder her. Nu har vi valgt programmet Draw, og jeg synes det er nemmere at have siden på tværs, og derfor så vi vil lige have en justering af siden, så vi kommer til at have et landskab i stedet for. Vi vil nu tegne et lille hus, og det består jo af nogle rektangler, og hernede der kan vi så vælge forskellige ting. Noget af det får vi heller aldrig brugt, men i hvert fald den der, den er god til at tegne et rektangel. Vi bestemmer så på et eller andet vis, at vi siger, at den skal være, hvis man tegner i 1-100, så skal den være 3 meter høj, og så vil vi så højden den på, hvad skal vi sige, skal vi have den 9 meter, og det kan vi se hernede. Vi kan så se, at den er blevet 310, og der kan vi så gå ind og højreklikke, og så klikke på placering og størrelse, og så kan vi justere højden her, og det vil vi have. Vi vil ikke have mere end 3. Sådan. Det kunne så være fronten af huset, og vi skal jo også have en gavl og en bagside, så det første vi så gør, det er sådan set at tage en kopi af den her, og det gør man ved at trykke på Ctrl og så C. Det har jeg gjort, det kan I ikke se, og så trykker vi Ctrl V, for så har vi sat den ind igen over på den anden. Den her, den skal selvfølgelig ikke være så bred, fordi det er jo gavlen, og der kan vi så bestemme, at vi siger, at vi skal have en gavl på 3 meter, og det kan vi så ret her ved at højreklikke på rektangel, og så skrive 3 helt her. Så er det sket. Det kan da godt være proportionerne. Skal vi ikke lave den på 4 i stedet for? Så trækker vi bare i den her. Sådan. Det var så forsiden, og så kan vi sige, at det er højre gavl det her, og nu vil vi gerne have resten også. Man mærker det her af med musen, trykker Ctrl C og Ctrl V, og så har vi så lige pludselig hele huset. Nu er den kommet lidt udenfor, men der kan vi bare mærke det hele af. Vi kan flytte med musen, men i mange tilfælde er det nemmere med piltasterne at flytte. Vi skal have nogle gavle, og så kan vi så gå herned og kigge en gang, og der er noget, der hedder simple figurer. Den klikker vi på, og så kan vi se, så har vi sådan en fin ligebenet trekant her. Den må være lige den, vi skal bruge. Og der skal vi så være med en rolig hånd. Sådan der. Den til passældning. Og den tager vi så, og så siger vi Ctrl C og Ctrl V. Og så tager vi med pilen, og så flytter vi den hen der. Så man kan se, så er der ikke ret mange ting, der skal tegnes hele tiden, fordi vi kan kopiere det hele. Nu er det sådan, at det består jo af flere lag. Og vi skal jo have en tegning, hvor vi kan skære det tykke pap ud, den på 1,5 millimeter. Så skal vi også bruge en, hvor vi har vinduer tegnet, og så skal vi også bruge en, hvor vi har selve murstenen, altså selve muren. Derfor så plejer jeg at gøre det, at jeg laver en side til hver. Og det er sådan, vi går herop i indsæt, og så siger vi dias, så har vi en der. Vi går lige tilbage til den der, fordi vi kan lige mærke det her af. Ctrl C, og så går vi over til den der, og så siger vi Ctrl V. Det har den fordel, at de er nøjagtigt samme sted på hver side. Vi går så ind, og så indsætter vi igen en dias, og så trykker vi igen Ctrl V. Vi har den jo gemt en gang.
Vi kan gå tilbage til etteren, fordi vi skal også have et tag. Så vil det være rart at vide, hvor langt sådan et tag, hvor højt det skal være. Der kan vi så gå ned i den her med streger og pile, og klikke på den, og der har vi så sådan en mållinje, hvilket er ganske fortrinligt. Til taget, der tager vi en kopi af den her. Den passer jo så nogenlunde med længden i hvert fald. Ctrl C og Ctrl V, og så kører vi den op i position. Den skal være lidt bredere end selve længden på gavlen, så vi kan jo sige, at vi vil lave den 3,30 meter. Så ja. Og klikker vi, og så gør vi det, og så kan vi også lige lave den en halv centimeter bredere end selve muren den er. Læg lige mærke til, at der er et basispunkt her. Det kan man flytte rundt med, men det kommer vi tilbage til senere. Sådan her, så har vi lavet den ene side taget, og igen så tager vi Ctrl C og Ctrl V. Og så har vi så taget der. Så skal vi bruge nogle mursten. Og jeg har lige været ude at måle, og der er med en enkelt fuge der er en længde på 25 cm, og så er der en højde på 7 cm. Så det vil vi altså nogenlunde prøve på at lave. Vi tager igen rektangel, og så laver vi et rektangel her, og det er jo alt for stort. Nu trykker vi på Ctrl, og så kan vi gå ind og zoome ind med og rulle med musehjulet. Og vi højreklikker, og så tager vi en placering og størrelse. Bredden, den siger vi så, den skulle være 25 cm, og det giver jo så 0,25 her. Og højden, den skulle så være 7 cm, og det er så 0,7. OK. Det skulle så gerne være størrelsen på en mursten med fuge. Herefter bruger vi samme princip. Det er så Ctrl C og Ctrl V. Og så flytter vi den en lille smule her. Når man skal flytte lidt langsommere, så trykker man på Alt-tasten samtidig med. Og så forfløjer det så lige så pænt igen. Nu har vi 2 mursten. Men der er ingen grund til, at vi tegner en af gangen. Jo. Igen Ctrl C og Ctrl V. Og så flytter vi igen. Sådan der. Ctrl C, Ctrl V. Og vi flytter med pilene, det er det nemmeste at gøre. Og sådan bliver vi ved. Så til vi har en ordentlig længde her. Nu kører vi lige lidt længere ud, fordi så skal den jo være i et eller andet forbandt, og det bestemmer man jo selv. Nu laver jeg det simple, et skifte, men man kan jo også halvere en mursten ind imellem, og sådan. Det kan man jo selv om, når I har øvet jer lidt på det. Men her er Ctrl C og Ctrl V, og så har vi lige den.
Og der vil jeg så køre med et halvt skifte. Så jeg skal nok nødt til at bruge alt-tasten. Og man kan da lige køre trykkontrol, og så kan man lige se, om de er der, hvor de er. Det er vist ikke alt. Og så tager vi så alt igen, og så kører vi den ned i sådan sammen. Sådan der. Så mærker vi det hele af. Og igen Ctrl C, Ctrl V. Ctrl C, Ctrl V. Ctrl C, Ctrl E. Som I kan se, så tager det jo ikke så forfærdeligt lang tid at mure en mur her. Den fik vi vist ikke det hele med. Hvis nu man kommer til at lave noget forkert, så er der en fortryder funktion heroppe. Man kan også gå meget langt tilbage, men det kan godt være lidt uoverskueligt. Og ja, det efterhånden, jamen så må vi hellere lige tage vi tager lige en. Sådan, så skulle det være nok. Nu er der ingen grund til at så lave sådan en hver gang. Så derfor så vil jeg anbefale, at man gemmer den. Og det gør vi smukt på den her måde, at vi tager og mærker den af. Og så siger vi Ctrl C. Og så laver vi en ny fil. Og her der vil jeg også godt have, at man har siden som liggende. Og så siger man så Ctrl V. For så kommer den smukt ind på den side her. Og så gem den, fordi så kan man altid gå ud og hente den igen. Og man kan også gemme andre ting på den her. Det kan være det man godt vil gentage. Det kan være skorsten og vinduer og hvad ved jeg. Så den gemmer vi. Sådan. Den der skal vi ikke bruge mere. Så den sletter vi. Og her så skal vi så have baggrundsfarven, det vil sige farven på murstenene. Skal vi have her. Så vi mærker det hele af. Og så højreklikker og flade. Og så vælger vi den farve vi gerne vil have. Den der tror jeg er god. Og den er nok lige skrabt nok, så vi tager flade igen, og så laver vi den transparent. Så ligner det vist meget godt en gul mursten. Så skal vi have mursten eller den. Og det må være nok med dem her. Ctrl C og Ctrl V. Og så vil jeg godt have den til at flugte med den øverste streg. Sådan. Og så siger vi så Ctrl C og Ctrl V igen. Så har vi så, kan vi flytte dem med pilen.
lidt tættere på, for at se, om det er rigtigt det der. Det ser ikke så helt forkert ud. Det mærker vi af, og så kan vi sådan set bruge det til at lægge oven på gavlen her. Og så Ctrl C igen, og Ctrl V. Her der skal vi passe på, at vi ikke slipper de mursten der, fordi det er noget værre bøvl, og så mærke dem af bagefter. For der får vi så nogle af baggrunden med, og det har vi jo ikke lige brug for. Så pas på med det. Og her kan vi godt slette nogle af det i hvert fald. Nu skal fugerne jo ikke være så tynde, som de er her. Så derfor mærker vi det hele af igen. Højre klikker, og så på streg. Og da de så er sådan omtrent 1 centimeter, og murfarven den er vel god nok, så de bliver lige lidt tykkere. Det næste der så bør ske, det er at det er de her, hver eneste mursten, den sidder jo løs og kan flyttes eller lave større eller mindre, eller hvad man nu vil. Men da vi skal til at så sætte vinduer og sådan noget i, så er vi nødt til at så klistre det hele sammen, og det gør vi ved at mærke af, højreklik, og så konverterer vi det til en metafil. Hvis der er striver og sådan nogle ting på jeres skærm, så er det altså ikke noget, der følger med udprintningen, hvis man printer det på den bedste måde. Dem her har vi jo så ikke brug for mere, så dem fjerner vi, har jo gemt dem et andet sted. Så skal vi have nogle vinduer, og normalt så er et vindue ikke sådan nogle cirka med 1,5 gange 60, og hvis vi nu har en dobbelt, så er det vel sådan, det er det ikke det. Nå, var lige ude af mål for at være på den sikre side. De er cirka 1 meter høje, og 1,5 meter høje, og 1 meter brede, hvis det er et tofas vindue. Så dem tager vi sådan her. Så skulle det gerne være sådan. Og nu vil jeg ikke have farve på fladen. Og så skal vi lige have tegnet nogle vinduer. Og så Ctrl C, Ctrl V, så kan vi lige se om. Og det blev da vist lidt store i den ene. Den sletter vi lige og gør mindre. Og så igen, når vi skal have det, så kan vi trykke samtidig på Alt-tasten for at rykke i mindre tempo. Ctrl C, Ctrl V. Så flytter vi dem herned. Sådan. Og så gør vi dem lige lidt længere. Nu får det ligesom ser lidt mere rigtigt ud, så kunne jeg godt tænke mig at så få en streg med ind i den. Så der er en linje der. Og så sådan der. For at markere det hele, så kan vi lige lave stregerne sort, og det gør man ganske simpelt her. Og vælge farven der. Sort. Sådan. Så har vi der et lille pænt vindue.
Og det kan vi så sige Ctrl C igen og Ctrl V. Nu inden skal vi lige have lavet noget om her, fordi vi skal have det givet nogle farver. Det vil have, at vi skal have hvide vinduer. Sådan. Den der fjerner vi lige, det var en fejl. Ctrl C, Ctrl V. Sådan. Det er det vist meget passende der. Så tager vi igen Ctrl C, Ctrl V. Ctrl C, Ctrl V. Så nu en af grunden til, at vi lavede det der med at låse den der, så kan vi nemlig mærke de 3 vinduer på en gang. Og der vil jeg da også anbefale, at man gemmer det vindue her, fordi det kan man jo også bruge til en anden gang. Og der laver vi samme nummer med Ctrl C og Ctrl V. Og så åbner vi lige den fil, vi havde gemt det i. Ctrl V. Så har vi gemt den til en anden god gang. Og en dør skal vi også have. Og vi kan godt lave dem i 210. Sådan. Så skal vi også, den kunne vi jo lave grøn, hvis det var. Og hvis man vil have lidt kan vi lige lave de der, fordi så har vi sådan ligesom sådan en, og så tager vi så fed, og hvad siger vi, sådan der, så har vi sådan en fin lille dør der. Og den kan vi tage Ctrl C og Ctrl V. Og et lille håndtag kan vi også se på den. Det kunne vi måske godt gøre lidt tykkere. Og en karm skal vi vel også have. Den der. Så er vi vist ved at være der. Og den kunne vi jo også godt tage og gemme, hvis vi synes det.
Sådan. Så har vi godt fjernet den skal vi ikke bruge nu mere. Men nu skal vi jo have skåret ud til, eller vi skal have lavet vinduerne. Og det vil sige, at nu skal vi så have vinduer og dør flyttet dernede. Og det gør vi på den her måde, vi mærker det her af. Ctrl C. Så går vi her ned, og dem her, dem vil altså godt have hvide. Så vi fjerner bare alt, hvad der er farve her. Sådan, og så Ctrl V, så har vi nøjagtigt hvor døre og vinduer, og det hele skal være til udskæring. Og det vil så sige, at det her, det skal jo så skæres ud i noget karton, og så lægges ind bagved, og det skal man jo så have skåret vinduer det ud. Yes. Ja, det bliver så sådan set til det jeg laver om til et skitsehus, fordi jeg laver sådan et bare med karton, og så stiller jeg det hen, og så ser man, det nu ser rigtigt ud. Så er der taget, og der har jeg tænkt mig, at jeg ville lave sådan et skifertag, og der har vi så igen, det er jo sådan set bare bygget op af firkanter, og nu ved jeg det egentlig helt ærligt ikke, men må ikke den her 40x60, den passer så nogenlunde. Det bliver det i hvert fald til den her gang. Så det er igen Ctrl C, Ctrl V, og så kører vi bare derudad. Så er taget vist gjort stort nok, så mærker vi af, og så skal vi igen have en flade, og det må blive noget med et eller andet. Men det er godt noget. Sådan der. Og stregene laver vi så sort. Og her der vil vi have farven væk. Og så laver vi lige stregene sorte. Så tager vi den der. Og flytter herhen. Og højre klikker, og så arrangerer vi den. Og placerer den bagerst. Så kan vi stadigvæk se den streg der er. Hvor stort taget skal være. Og Ctrl C, Ctrl V. Og den placerer vi også bagerst. Sådan. Så skulle vi have lavet rulleskift. Jeg vil lige have et vindue med her, så vi kan have noget at se på. Så går vi herop og zoomer ind. Og så skal vi lave et par mursten. Og de var 0,7 i bredden og 25 i højden bliver det så. Den tager vi på kopiering. Så flytter vi den en lille bitte smule til venstre. Jeg kan godt lige lidt tættere på.
Højre klik, placering og størrelse, rotation, 2 grader. Ctrl C, Ctrl V. Højre klik på den, placering og størrelse, 4 grader. Ctrl C, Ctrl V. Placering og størrelse, 6 grader. Hvis Ctrl C, Ctrl V. Og 12 grader. Så mækker vi det lige af, og så Ctrl C og Ctrl V, og så klikker vi på det hele her, og så siger vi så, at vi spejlvender vandret. Så har vi nemlig den anden side. Sådan. Og så vil vi jo godt have den i samme farve, som vi havde til det andet. Den der. Sådan. Da vi nu har givet farverne en 50% gennemgang der, så skal vi lige have noget bagved, og vi skal have den der her trapez, fordi vi er nødt til at lave en baggrund på den her, og så den skal vi lige passe til her. Så giver vi lige fladen, og den giver vi hvid. Og så arrangerer vi den bagerst. Så skal vi bare lige have kanterne væk fra den der. Sådan der. Og så laver vi den om til en metafil. Så den gerne kunne dække de andre mursten. Ctrl C og Ctrl V.
C, Ctrl E. C, E. Så kunne jeg godt tænke mig lige at lave en sommel her på huset. V. Så skulle det jo næsten være færdigt. Der mangler lige en skorsten. Så den laver vi lige. Og det er ikke noget med, den er 60 gange 60 eller sådan noget. Det er vist ikke halvvendt. Skorsten laver jeg bare af noget karton. Så den ene af dem her skal lige være en lille bitte smule mindre, for at der er plads til at ligne den. Så kan vi igen tage den her lille trapez der. Og så en lille top på. Sådan. Så skal vi have sorteret lidt i tegningerne. Den første side her kan jo sådan set bruges til det, som jeg kalder et skitsehus. Det første hus, man bygger sådan for at se, om det nu passer ind i størrelse, og om der er noget, man vil lave om, fordi det er så bøvlet, når man har bygget det færdigt på en gang. Så jeg gør det næsten altid, laver et skitsehus og kigger på det og ser, om det nu passer mig. Og det er jo sådan set den allerførste side. Side nummer 2,
Den er jo så det, der skal printes ud på karton, vinduer og døre, og de skal så monteres sådan set til allersidst. Så har vi jo det pappet, der skal bruges. Det er ikke nemt at få 1,5 mm pap igennem min printer i hvert fald. Så, og her der bruger jeg altid selvklæbende papir og klister på, og så skærer ud efter det. Og det kan den her træerne bruges til. Og der skal vi så også have huller til vinduerne i det her, så derfor så tager vi lige og laver en kopi af det. Ctrl C, og så går vi tilbage her til at sige Ctrl V. Og nu er der heller ingen grund til, at der skal være en masse farve i det. Den her bliver klæbet på det tykke pap, og så bliver der skåret ud til vinduer og døre, og tag, det skal jo også have en vis proportion. Det her bliver klæbet på det tykke pap, det vil sige, det skal også på et stykke selvklæbende papir. Så derfor så for at spare på tingene, så kopierer vi den herover også. Og nu er vi vist nok færdige med at flytte rundt på de forskellige ting, så jeg laver lige lidt mere plads her. Og så har vi taget her. Hvis det ingen farve har, så nytter det ikke noget at begynde at så trække midt i det. Der skal man have fat i en af hjørnerne der. Den her, det er jo så bare på karton, hvor at man skærer vinduerne ud, og så klipper man dem bagpå. Den her, det skal jo så klippes på det yderste, og det er på taget, og derfor så tager vi lige og laver en kopi af det her. Og så går vi ned på det, hvor vi skal have det der selvklæbende papir og sætter ind. Men her skal vi jo ikke have vinduerne, så dem fjerner vi lige. Og døren. Når det bliver klæbet på pappet, så er der jo hul bag ved de enkelte steder, og der skærer jeg så gerne en lille trekant her, og så et slids ned og bukker rundt om, så man ligesom får en mursten også på væggen ind mod, eller muren ind mod vinduet. Der er en ting, vi sådan set mangler i Skønningen, og det er så et Norge-Simsværkens. Det skal vi da lige have lavet. Jeg kan lige se, at der er noget, jeg har. Vi skal da lige have soklen med der. Det er en af de gode ting, at man kan altid lave om på det. Sådan, så skulle den være der. Og den der solbænk, den skal jo være på det, der hedder karton. Så der kan vi jo sådan set få alle fræk. Så vil man tage en kopi af den der. Men det kommer an på, hvordan man vil lave. Man kan kan jo gøres på mange måder. Der kan være små klinker på, eller mursten eller et eller andet. Så der er mange muligheder i det. Og den skal jeg så til i de der bredder, der nu skal være til vinduet. Så det vil sige, at skorstenen, den skal også klippes ud i karton.
eller skæres. For guds skyld lidt klip. Og taget skal også klippes ud i karton og klippes oven på det til det på pappet. Nu er det ikke utænkeligt, at jeg har glemt noget, men i hvert fald for ligesom at summere. Den her, der kan man så sige, det er skitsehuset. Den kan man skære ud og sætte sammen og placere et eller andet sted, og så se om det nu ser pænt ud. Så jeg skriver lige, at det er et skitsehjul. Og for at så markere, så kan man skrive noget tekst. Og så skriver jeg skitse. Den her, der skriver vi så karton. Det skulle så være det hele i al sin enkelhed. Jeg håber, at I kan få lidt ud af det. Og prøv at lege med det. Det giver rige muligheder. Der kan bygges slotte og borge ud af det her.